If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. Tøj og mode har fulgt os meget og sætter præg på samfundet. Tøjet er med til at beskrive ens identitet, og man bruger både tid og penge på at vælge det rigtige tøj. Men hvad er det egentlig unge tænker på, når de køber tøj, og er de klar over, hvilke konsekvenser tøjindustrien har på miljøet? Jeg har sådan en mani med, at jeg kan ikke gå med det samme outfit 2 dage i træk. Jeg skal altid have det noget ændret på mig. Jeg kan godt se det samme, for eksempel som bukser på og bluse, og skal bare være et eller andet. Sådan smykker, jeg har også sindssygt obsession med smykker. Andre smykker, at jeg skal have et andet par bukser, eller noget, der siger, der skal ændres. Og så kan jeg også bare godt lide at se godt ud og gøre noget ud af mig selv, og jeg er også lidt modeinteresseret. Jeg kan godt lide sådan at følge lidt, hvad der sker og sådan noget. Her der har jeg sådan toppe, overdele, og sådan noget. Hernede der har jeg bukser og shorts og leggings og sådan noget med unge og små trøjer, fordi hvis de ikke kan være andre steder. Og så her der har jeg undertøj, der skal ikke filme ned i. Og den her, den har jeg fandme også brugt meget. Det er helt vildt. Og der er endda også nogle af knapperne røget af, fordi nogle gange ligger den på gulvet, og så når jeg træder på den, så kan jeg lægge knapperne af. Den koster også 250 kroner. Men det er sådan, hvor man køber én ting, og så køber man ikke andet. Nogle gange. Ja. Så er der en grimmeste kjole, jeg nogensinde har set, som jeg har fået af min storesøster. Med ligner en sæk kartofler i den. Det var min storesøsters skattekjole. Jeg ved ikke, hvorfor hun købte den. Jeg ved virkelig heller ikke, hvorfor jeg beholdt den. Men den er der nu, fordi hvad hvis nu man havde brug for den en eller anden dag, så kunne det da være meget sjovt at have den. Altså, og så har jeg en betontaske. Ja, og en Miu Miu taske. Ja, og Friese Company taske, og der er lidt Gucci der, og Levi's og sådan noget. Det meste er det selvfølgelig fake. Det er meget fedt at have. Håber du på, at mere tøj bliver mere bæredygtigt? Det kunne være fedt, hvis det var. Men jeg ved det sgu ikke. Det kommer an på, hvordan det var. Jeg tror faktisk, det er modeindustrien, der styrer det meget, hvis det kommer over på mode. At det skal være bæredygtigt, så kommer hele industrien, og så alt tøj skal være bæredygtigt. For eksempel ligesom, at der skal være mindre super skinny modeller, så begynder lige pludselig at blive en trend inden for moden, at der ikke skal være super skinny, sådan en size zero modeller. Og så kom den så ind. Så det er meget med modeindustrien at gøre. Lotte kunne være et typisk eksempel på unges tøjforbrug. Men hvad tænker de unge i Hillerød på, når de køber tøj? Det første det er sådan, hvordan det ser ud, om det er pænt og sådan, om det er noget, jeg gerne vil gå med. Og så sådan, bagefter så tænker jeg sådan på, hvad det er lavet af og sådan noget. Og prisen, og så sådan, om det er rart at have på, sådan, når man er inde i tøjrummet. Altså jeg er sådan, at det skal være noget, man både føler sig pæn i, og noget, man har det godt med at have på. Altså man skal føle sig behageligt tilpas i det. Det synes jeg er det vigtigste. Ja, det er også meget, hvad andre tænker. Nej, lige præcis, ikke? Jo. Og så må det godt være noget, der er lidt anderledes, så folk må godt synes, det er lidt mærkeligt, det man har på. Ja. Bare fordi så er det lidt anderledes, det er lidt sjovt. Jeg tænker meget over kvalitet. Det skal være noget, som der holder, men det skal selvfølgelig også være noget, der er pænt. Og det skal helst ikke være noget billigt noget, fordi så ved man, at det ikke er god kvalitet. Jeg synes også, det er fedt, hvis andre mennesker synes, det er fedt, det tøj, man har købt. Ja. Så er det sådan lidt, at det er alle, der synes, det er sejt. Ja. Og det må også godt være lidt dyrt. Ja. Jeg kan godt lide, at det er en lidt lækker kvalitet. At det må godt koste lidt ekstra, og så køber man bare lidt mindre. Altså, så er det lidt lækker kvalitet, man ved, det her, det der er blevet kredset lidt om. Det kan jeg godt lide. Jeg tænker, om det er noget, jeg har det godt med at have på, og noget, jeg gerne vil vise frem for andre. Ja, lige præcis. Primært. Ja, det tror jeg, det er det, vi går efter. Ja. Ser I nogen sammenhæng imellem miljø og tøj?
Ja, altså hvis man bare sådan køber helt vildt meget tøj hele tiden, og så bare smider det ud igen hurtigt, så er det ligesom selvfølgelig rigtig dårligt for miljøet. I forhold til, hvis man sådan bruger det samme tøj i sådan lang tid, eller sådan, og lade være med hele tiden at vaske det, og kun sådan tøj på halve dage og sådan noget. Ikke normalvis noget, jeg tænker særlig meget over. Nej. Ikke det, der kommer i overvejelse, når man er ude at shoppe. Nej, ikke rigtigt. Så skal det være, hvis man lige falder over et eller andet og tænker, ej, det er da egentlig meget fedt. Altså, det er meget godt tænkt, eller et eller andet. Man kan jo også se her, de sidste par år, der er der kommet godt gang i at bruge organisk bomuld og sådan noget. Og det synes jeg er en rigtig god idé. Og jeg synes også, man kan se på de store tøjfirmaer, altså ikke nødvendigvis dyre, men sådan noget som H&M, de er også begyndt at komme med på det, selvom det stadig er billigt, og det synes jeg det er en rigtig god idé. Jamen, det er jo det, de fokuserer meget på, at det er naturlige ting og råvarer, de bruger. Og det bruger de jo også meget som et salgstræk, ikke? Og det er også det, der gør det så dyre og eksklusivt, ikke? Så det er jo helt sikkert sådan noget, fokuserer man også på. Som de færreste unge i Hillerød vidste, indeholder tøjet en række miljø- og sundhedsskadelige stoffer. Der bliver brugt mange kemikalier i produktionen af tøj, og det starter helt fra, når man producerer for eksempel bomulden, der bliver der brugt ret mange pesticider til at producere bomuld. Så der kan man i hvert fald til at snakke om, at der bliver brugt nogle kemikalier. Og så er der jo selvfølgelig også nogle af de andre fibertyper, hvor der bliver brugt kemikalier til at producere dem. Men så også, når selve stoffet skal produceres, bliver der brugt ret mange kemikalier i det forløb, der er i at producere stoffet. Der er ret mange processer, der indgår i det. Hvad er det for nogle stoffer, sådan sikkert, vi taler om? Altså farvestoffer og blødgørende stoffer, sådan nogle, der gør forskellige ting ved de fibre, der bliver brugt. Unge tænker ikke over miljøet, når de køber tøj. Men tøjindustrien har store konsekvenser for miljøet. Dog bliver der i tøjbranchen sat mere og mere fokus på bæredygtighed.